Jeg skal fortælle jer noget om mobning i dag, og det jeg især vil komme ind på er noget, der handler om, hvad det er for nogle grundlæggende mekanismer, der ligger bag, at mobning overhovedet opstår. Min baggrund for at gøre det er, at jeg sammen med Jette Kofod er leder af et stort forskningsprojekt, der hedder Expos, og det står for Exploring Bullying in School. Og vi har siden 2007 forsket i det her emne. Og dengang, der var vi øh, syv forskere, der havde støtte fra Trykfonden, men siden har vi fået støtte fra forskningsrådet og er nu i alt 11 forskere, der arbejder tværfagligt med emnet. Mobning er jo et problem, der rammer rigtig mange mennesker, og ikke mindst, som rammer rigtig mange børn. Alligevel var der, indtil vi gik i gang, faktisk forbavsende lidt forskning på området, og specielt altså i Danmark, der var forskning andre steder, men ikke i Danmark. Og specielt har der været meget lidt forskning af den art, som vi kalder for grundforskning, altså forskning, der går i dybden med selve fænomenets karakter, og som for eksempel undersøger, hvad det er for nogle socialpsykologiske, kulturelle og så typer af mekanismer, der, øh, der ligger bag, at vi har det fænomen overhovedet. Allerførst skal jeg sige en lille smule om mobningens udbredelse. Vi lavede i øh, 2009 en spørgeskemaundersøgelse, som vi kalder for Vestegnsundersøgelsen, hvor vi spurgte i alt 1052 elever på 7. og 8. klassetrin, hvorvidt de var blevet mobbet, eller havde følt sig mobbet, øh, og om de selv havde mobbet inden for de sidste måneder. Børnene var fordelt på i alt 60 øh, klasser øh, fra tre forskellige kommuner på den københavnske Vestegn, og det var Inge, øh, Inge Henningsen og Helle Rappel Hansen, der stod for denne her undersøgelse den viste at lige knap 13 procent, altså 12,9 procent af børnene havde oplevet øh, mobning, af altså selv være blevet mobning, mobbet, og at 17 procent havde øh, været med til at mobbe. Vi spurgte også børnene om deres erfaringer med mobning fra tidligere i deres øh, i deres skoletid, øh, og der viste resultaterne øh, fuldstændig, som de også viser i andre undersøgelser internationalt, at det er mellemtrinnet. Der er en kurve op, og det er mellemtrinnet fra fjerde, og til øh, 6. Og 7. klasse, øh, hvor mobbefrekvensen stiger, og så flader den ud og holder sig nogenlunde stabilt resten af øh, grundskolen. Det viser også, at alle klasser faktisk havde erfaring med mobning, selvom det selvfølgelig fordeler sig ujævnt, hvor øh, der er mere eller mindre af den. Hvis vi lægger de her tal til grund, så er der i gennemsnit et par stykker i hver klasse, som oplever at blive mobbet vi kan også sige, at det er cirka hver 9. barn, der har den her type af oplevelser. Så mobning er med andre ord et meget udbredt fænomen. Og til det er der sikkert nogen, der vil sige, at jamen, sådan har det jo altid været. Sådan er det med børn. Ikke? De laver hakkeordner, og det styrker nogen, og det svækker nogen andre, og det kan man ikke gøre så meget ved. Sagen er imidlertid ikke så enkelt som det, hvis man synes, det er enkelt. For det er nemlig sådan, at hvis der er mobning i en klasse, så er det faktisk noget, der går ud over alle de børn, der er i klassen. Det går ud over, mobning går ud over børnenes trivsel generelt i klassen, angstniveauet hæves i klassen, og mobningen får på den måde stor betydning for ikke alene børnenes mulighed for at udvikle sig socialt, men også faktisk for at udvikle sig fagligt. Så på den måde er der mange gode grunde til at prøve at forstå mobbning for også at kunne tænke i, hvad det er, man kan stille op med den. For at komme nærmere en forståelse af, øh, hvordan mobbning opstår, så har vi ud over de her spørgeskemaer også lavet flere hundrede interview med øh, børn. Vi har interviewet voksne, øh, lærere, øh, forældre, skoleledere, pædagoger. Og vi har lavet et utal af observationer i skoleklasser på på fritidshjem, i skolegårde og mange andre steder. Så det er de data, vi lægger til grund, når vi udvikler begreber og udvikler teori om det her fænomen. Så næste spørgsmål er selvfølgelig, hvordan er det mobbning opstår? Det er meget almindeligt at tro, at årsagen til mobbning må kunne søges i den enkelte i enkelt individet. Altså at årsagen må kunne søges for eksempel i sammensætning af særligt aggressive personlighedstyper i en klasse, og særligt sårbare personlighedstyper i samme klasse. Men vores forskning peger faktisk i en helt anden retning. Vores forskning peger på interaktionen mellem mange forskellige typer af kræfter, som det, der skaber grobunden for mobbning. Og nu skal jeg nævne nogle af de her mange kræfter. For det første betyder lærerne, og skoleledelsen rigtig meget. Lærernes måder at være til stede på i klassen, deres måder at undervise på, og de bidrag, de leverer i forhold til opbygning af fællesskab blandt børnene, har rigtig stor betydning. Hvis lærerne benytter sig af det at vise foragt frem for at opbygge værdighed som en autoritetsstrategi eller som en pædagogisk strategi i klassen, så har det rigtig stor betydning for den kultur, der opbygges i rummet her. Og det har meget stor betydning for de typer af relateringspraksiser, som vi kalder det, altså de måder, børnene lærer at forholde sig til hinanden på. Skoleledelsen bidrager også meget væsentligt. Skoleledelsen bidrager jo til at skabe kultur mellem lærerne. Skoleledelsen er med til at skabe de forståelser af børn og af forældre, som lærerne bærer videre. Det sker hele tiden i interaktion, men de har også deres meget klare bidrag. Lederne er model, lederne skaber kultur i lærergruppen og på skolen som helhed. Forældrenes, forældrenes måder at forstå og støtte både deres egne børn og klassens andre børn har stor betydning. Forældrenes muligheder også for at komme i en gensidig, jeg understreger, gensidig, respektfuld dialog med skolen, med lærerne og ledelsen betyder rigtig meget. Klassens historik, som der står her, klassens fortid har stor betydning. Hvad er det for nogle erfaringer, klassen eller børnegruppen som helhed bærer med sig i forhold til det der med at kunne skabe fællesskaber eller at kunne tippe over i mobbning? Hvad er det for nogle erfaringer, de har med i forhold til det at have relationer til både andre børn, men faktisk også til voksne? De enkelte børns personlige historik, det de bærer med sig ind i klassen, betyder selvfølgelig også noget. Selvfølgelig. Men det betyder aldrig noget alene. Det betyder altid noget i mødet med de her mange andre kræfter. De fysiske rammer betyder noget. De digitale medier betyder noget. Vi har stort set ikke cases i dag, hvor der ikke også er involveret digitale medier, sms'er og forskellige beskeder, der er fløjet afsted på. Tidligere var det meget Arto, nu er det Facebook osv. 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 Den her eskalering af hastighed og af rækkevidde, der opstår, når børn kommunikerer via sms og f.eks. Facebook, har meget stor betydning for deres måder og deres muligheder for at relatere sig til hinanden. Og som det sidste, jeg vil nævne, er der medieprodukterne. Børnenes øh, brug af computerspil, af film, af YouTube-videoer, af reality-shows, TV osv., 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 har selvfølgelig også indflydelse, fordi der der bliver hentet utrolig meget inspiration til identiteter, til positioner, til måder, man kan forholde sig i konfliktsituationer, måder, man kan løse konflikter på igen og igen og igen. Der er masser af inspiration at hente der. Og og de udgør, den inspiration udgør en form for kulturelle redskaber, kan man kalde det, som blandes med al den anden inspiration, de får alle mulige andre steder fra. Og som igen går ind og møder de bidrag, der kommer fra de mange andre kræfter her i modellen. Pointen er altså, at alle de her forskellige kræfter og bidrag, de ligger og interagerer med hinanden. De ligger og skaber, på, skaber og former på hinanden og sammen etablerer de børnegruppens funktionsmåde og for eksempel altså også den måde at fungere på eller den situation der kan øh, resultere i mobbning. Og det er derfor vi ikke kan nøjes med at pege en enkelt faktor ud og sige der lige præcis der har vi årsagen til mobbning. Nu ved vi det. Det kan vi ikke gøre. I kan ikke sige, at det er på grund af lige præcis det barn med den personlighed, eller det er på grund af den slags lærere, eller det er på grund af de her fuldstændig umulige forældre, at børnene bliver fjendtlige over for hinanden. Børnene bliver fjendtlige, hvis der opstår en situation i gruppen, som alle de her mange kræfter er med til at etablere, og som hæver foragtproduktionen, som jeg vil komme tilbage til om lidt, hvad er for noget. Okay selvom mange jo godt ved at mobning er et kompliceret foretagende det er der mange der godt ved så er det alligevel enormt udbredt at søge efter de her enkel faktorer når man skal prøve at forstå hvad mobning er der er en meget udbredt tendens til at individualisere problemet og pege på enkel børn og sige at hvis bare ikke altså hvis bare ikke Victor var i klassen eller hvis bare ikke Emma var i klassen så ville A være et rigtig godt sted at være når voksne individualiserer problemerne på den måde, så er det faktisk ikke hverken fordi, de er dumme eller fordi, de er onde. Det handler om, at det er øh, hvad skal jeg sige, de begreber, de måder at tænke om det her på, som vi har haft til rådighed, de tænketeknologier, vi har haft til rådighed indtil nu, de alle sammen skubber os i lige præcis den retning. Når vi ser mobbning, så spørger vi per automatik med det samme, hvem har skylden, hvem er offeret? Måske tænker vi, Hmm, han har også en lidt sær personlighed. Vi tænker måske, det er nok noget med moren, det er nok noget derhjemme, eller I kender garanteret den her sætning med, har I set faren, så vil I vide hvorfor. Det er en meget almindelig tankegang, at der, der så nærmest per automatik sender os ind i barnet, ind i personligheden, ud af skolen og hjem til forældrene, når vi skal prøve at forstå det her problem. Problemet med den måde at tænke på er, at når vi vil gribe ind over for mobbning og bruger den form for forklaring, så bliver vi simpelthen effektive, fordi forklaringen er ikke præcis nok. Selvom man går hen og fjerner offeret, eller måske straffer den, man nu udpeger som mobberen, så risikerer vi faktisk, at mobbningen fortsætter. For mobbningen sidder i kulturen. Den sidder dermed også inde i børnene, men den sidder primært i kulturen. Så vores begreber er ikke gode nok, og det er her, grundforskningen kommer ind i billedet. Det grundforskningen nemlig kan, er at den kan skabe nye redskaber at tænke med, den kan skabe nye tænketeknologier. Og første skridt i sådan en ny tænketeknologi er at få stoppet den her trafik, der sender vores søgen efter årsager ind i barnet, ind i personligheden, ud af skolen og hjem til forældrene. Det er ikke fordi, det skal jeg lige sige, det er ikke fordi, at barnet og personligheden og forældrene eller hjemmene ikke er en del af problematikken. Det er det, vi kan se vores model her, de er en del af det, men de er det aldrig alene. De er det altid i interaktion med de andre kræfter. Mobning er et socialt fænomen, der opstår under nogle særlige omstændigheder. Så når man begynder at tænke på den måde, så begynder ens forståelse jo at ændre sig. Vi går altså fra at spørge, hvad er der galt med Emma og Victor, og til i stedet for at spørge, hvorfor bliver det egentlig så oplagt for Emma og Victor at gøre det, de gør? Hvad er det i klassens situation som helhed, der fodrer de her særlige håb eller de særlige former for ubehag og angst, som arbejder Emma og Victors handlinger frem? Som altså får dem til at gøre det, de gør, hvad det nu er, slå, foragte, intrigere eller hvad det nu kan være for noget. Så vi går fra primært at tænke i fejlfinding, straf og adfærdsregulering på enkeltindividniveau, og til primært at tænke i reparation af sociale fællesskaber og sociale dynamikker på kollektivt niveau. Og det er noget andet. Okay. Når man skal reparere på sociale fællesskaber, der er kørt fast i destruktive relateringspraksiser, så er der en anden grundlæggende mekanisme, som det er rigtig vigtigt at kende til, og det er den, der handler om social eksklusionsangst. Meget fint begreb, som ganske enkelt betyder det at være angst for at blive ekskluderet fra det sociale fællesskab. Alle kender garanteret de her skoleklasser, hvor den sociale eksklusionsangst dominerer stemningen. Det er sådan nogle klasser, hvor børnene er enormt optaget af at opbygge hierarkier. De er optaget af, hvem der er de populære, hvem der er nogen, man ikke behøver at regne med, og måske især, hvem det er, man skal holde sig på pæn afstand af, for ikke selv at blive hævet med ned i hierarkierne. De er optaget af at sikre sig selv og deres egen gruppe præstis og værdighed, og måske gøre det igennem at fratage andre grupper præstis og værdighed. I sådan nogle klasser er latterliggørelse for eksempel også en meget udbredt humorstrategi. Latterliggørelse er et rigtig stærkt redskab i reguleringen af sociale hierarkier, blandt andet fordi humor, som en del af selve definitionen og den måde, vi oplever det på, aflyser ansvar. Man kan altid, hvis man kan komme til at sige, ej, men det var kun for sjov. Så er det ligesom sådan en eller anden form for tryllemiddel, der drøses ud over handlingen, sådan at den ikke længere pålægger ansvar. Der er ikke nogen, der har ansvar for den eventuelle krænkelse, som følger efter det her humoristiske indslag. Og hvis andre alligevel insisterer på, at der er nogen, der har et ansvar, så vil man altid kunne sige, at hmm, I har der heller ingen humor, eller du har der heller ingen humor. Og af en eller anden grund er det en ting, som især måske i vores kultur er meget vanskelig at håndtere. Så derfor kan humor bruges til at definere og marginalisere, uden at man bliver draget til ansvar. Lad mig sige med det samme, humor kan bruges til enormt mange ting. Det er her kun en af funktionerne den kan bruges til marginalisering og nedvurdering. Marginalisering og nedvurdering kan leges og grines på plads, uden at nogen kan sige noget til det. Derfor er det nok heller ikke så mærkeligt, at hele 71 procent af de børn fra vores undersøgelse, som øh, altså krydsede af ved, at de var blevet mobbet inden for de sidste måneder, også pegede på det med at blive gjort til grin, som den ting, de frygtede mest næst efter altså mobning og udelukkelsen i sig selv. Og ud af samtlige 1052 børn, var det lige godt 25 der også pegede på det der med latterliggørelsen, som noget de frygtede rigtig meget. Men det er altså de her klasser, der er præget af spændinger, kampe, latterliggørelser osv. Det er her begrebet om social eksklusionsangst i hvert fald bliver centralt. Det bliver det jo også andre steder. Men i hvert fald bliver centralt, når vi skal prøve at forstå, hvordan tingene kan udvikle sig videre og eventuelt ind i mobbning. Begrebet om social eksklusionsangst, det vil jeg lige sige, har ikke noget med social fobi at gøre. Social fobi er et klinisk psykologisk begreb. Det her er et socialt psykologisk begreb, der tager udgangspunkt i det fænomen, at vi alle sammen, som et eksistentielt vilkår, er afhængige af at tilhøre fællesskaber og tilhøre samfund. Vi er altså ikke ligesom isbjørnene, der kan hoppe rundt på flagerne helt alene i verden. Vi er simpelthen eksistentielt afhængige af at tilhøre fællesskaber. Og det er når den her øh, det her håb om at høre til når, øh, når, når det gerne at ville være en del af fællesskabet bliver presset eller truet det er på det tidspunkt eksklusionsangsten kan begynde at stige ud over det vi kan holde ud for det er jo også sådan at usikkerheden på om man bliver vurderet værdig til at deltage i fællesskabet altid ligger og ulmer i alle sammenhænge også blandt voksne og det gør ikke så meget altså en lille smule usikkerhed kan vi sagtens tåle men det er, når den her usikkerhed på, om man bliver vurderet værdig, når den vokser for meget, og angsten, der, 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 der ligger forbundet med den, vokser for meget, det er der, der kan gå nogle rigtig destruktive processer i gang, og vanskelighederne begynder at opstå. Det er her, hvor balancerne mellem, øh, mellem det at skabe værdighed og det at skabe foragt bliver rigtig vigtige at holde øje med. For eksempel for voksne i en skoleklasse at holde øje med, hvordan ser de balancer ud imellem børnene, når ikke man griber i et egen barn og ser ud eller ser efter om man også selv er ude i en ubalance her. Det ser nemlig ud til, at det at producere foragt for nogen eller for noget kan lindre ubehaget ved den her angst, den sociale eksklusionsangst, sådan at hvis en gruppe af børn sammen kan blive enige om, at noget eller nogen, måske kanten af gruppen eller uden for gruppen øh, er noget, vi sammen kan foragte. Så fungerer det på den måde, at angsten lindres, fordi den her gruppe af børn får en fornemmelse af at have kontrol med, hvad det er, der faktisk. Han kontrol med, hvad der skal skubbes ud, og hvad der omvendt kan lukkes ind. Man får som den foragtende. En, en oplevelse af at kunne sikre sine egne præmisser for inklusion. Det er en af mekanismerne her. Så når Victor og Emma's klasse er socialt presset på grund af alle de her mange kræfter, der arbejder en masse usikkerhed og mindre vær og aggression ind i gruppen. Og når den sociale eksklusionsangst begynder at eskalere, så er det, at foragtproduktionen kan stige. Der kaldes, så at sige, på en lindringsstrategi, og det den kan bestå i den her foragtproduktion. Og der kan ske en øget distancering til dem, der bliver ramt af foragten. Man kan se helt parallelle processer på læreværelser og på andre voksne arbejdspladser. Hvis processen tager til, øh, så falder de der bliver foragtet uden for empatisk relevans, som vi siger. Altså de foragtende kommer til at opleve det som ikke længere relevant at føle sig ind i, hvordan det er at være i de marginaliseredes position. De marginaliserede og de foragtede bliver afskyelige, eller mere præcis, de bliver afskyelige gjort. Det og derigennem bliver de også irrelevante, som nogen, man behøver at høre efter, lytte til, forstå og i øvrigt tage højde for og inddrage. De foragtedes mulighed for at få indflydelse på, hvad det er for nogle præmisser, der faktisk skubber dem eller nogen ud, falder samtidig. Mens foragten stiger for dem, og de bliver afskyeligt gjort stadig i stadig højere grad, så falder deres indflydelse på de præmisser, der gør, at det her det sker. Det er en helt grundlæggende mekanisme, som det er vigtigt at kende til. Men strategien her er jo kortsigtet. Og det er den, fordi den, man kan sige, den lindring, der opstår gennem at producere foragt som et svar på, på den her forhøjede øh, sociale eksklusionsangst, den gør jo i virkeligheden det, at den øger angstniveauet generelt i klassen. Og dermed kaldes der på yderligere lindringsstrategier. Nu har jeg altså nævnt en af dem, men der kan også være andre. Og det er derfor, at sådan en klasse kan komme ind i nogle onde cirkler, som der skal noget særligt til at bremse igen. Hvis vi nu tænker i praksis og intervention fra begreber som de her, der altså handler om øh, kompleksiteten, om de mange kræfter, om værdighedsproduktion og foragtproduktion, om den sociale eksklusionsangst og nedlukningen af empatien og den her gørelse, som jeg talte om, så er det klart, at det handler for de, der vil gribe ind, der handler det om at se efter, hvad det er, der kan gøres i en skoleklasse, som vil kunne støtte eller kunne genstarte, kunne kickstarte værdighed, Produktionen i gruppen som helhed. Jeg vil lige her indføre, at det er klart, at de særligt udsatte børn i en, en klasse kan have brug for at få hvad skal vi kalde det, en, en form for værdighedsindsprøjtning præcis til dem. Men, men, men griber man til den strategi, og det kan være nødvendigt, så skal man passe på, at man ikke er i gang med at flytte foragten rundt. Man må ikke gøre det gennem at flytte foragten rundt i klassen, fordi så er man ligevidt. Det er, vigtigt, det er vigtigt, at den reparation, der består i at øge værdighedsproduktionen i klassen, gælder klassen som helhed og arbejder med klassens situation som noget sammenhængende. Et af Expo's, altså vores forskningsprojekts nye øh, projekter, handler også øh, af samme grund om at tænke i, fællesskabende typer af aktiviteter for børnegrupper, som altså er ramt af praksiser. Og for eksempel at tænke i muligheden for at udvikle det, vi kalder for en fællesskabende didaktik, altså at udvikle nogle pædagogiske greb, sådan nogle undervisningsmetoder, som samtidig skaber fællesskab og værdighed mellem børnene. Det er noget det, to af Express' forskere, hele Rabel Hansen og Helle Plavborg, er engageret i i øjeblikket. Og det er helt klart en vej at gå. Men en anden vej, som er, øh, også er rigtig effektiv, den handler om at arbejde med så mange af de her kræfter som overhovedet muligt. Altså at prøve at dreje på de bidrag og kigge efter, hvordan møderne mellem de her bidrag ser ud, øh, sådan at man kan øh, komme til at dreje hele processen i retning af at øge værdigheden i gruppen som helhed. Værdigheden og sammenhængskraften i gruppen som helhed. I det projekt, der hedder 50 skoler knækker mobbekåren, og som netop er blevet afsluttet, det er et projekt, som Jørgen Jørgensen fra, øh, Kolding, fra Lyshøjskolen i Kolding har stået for, der var det tydeligt, at det var den strategi, hvor man altså, går ind mange forskellige steder, gør mange ting på én gang og drejer på de her værdighedsskabende mekanismer øh, fra mange forskellige vinkler, at det var... Det var den strategi, der på nogle af de skoler, hvor mobbeprocenten altså faldt betydeligt i og med de her tiltag, der blev sat i gang, det var tydeligt, at det var, der, det var den strategi, der faktisk var effektiv. Okay, jeg skal til at slutte. Det, jeg har gjort i dag, er at forsøge at understrege, at vi er nødt til at prøve at ændre i de måder, vi plejer at tænke om mobbning på, hvis vi skal blive mere effektive i forhold til at gøre noget ved problemet. Vi skal væk fra at søge forklaringer i enkelfaktorer, for eksempel i børns personligheder, sådan som det er rigtig udbredt at gøre det. Og i stedet skal vi se mobning som et socialt fænomen, der er et resultat af mødet mellem mange forskellige kræfter.